Okay, 1 liter vand. Induktion. Den skal koge. Take 3. Uden låg. Uden låg. Tryk 1, 2, 3, nu! Du snegler ham lige i hovedet. Jeg siger det til dig. Jeg gider ikke finde på det der. Jeg siger, du snegler ham bare lige i barn. Jeg fik selv at begynde at spille nogle rigtig dårlige musiknumre. Sådan nogle, der er sådan lidt sjove i det. Hvad siger du, Måns? Jeg tænkte på, om vi skulle have lidt... Ej, okay, Boost gør lidt en forskel. Ja, sæt den der på. Jeg har simpelthen fået så meget pik, hvor jeg næsten ikke engang kan gå. Ja, det er den der med frokost. Ja, vi ser det på YouTube. Hvor det er sjovt. Fordi bare så snakker jeg, at den er sådan en eller anden sted pænt. Jeg tror, vi skal dæmpe Boost. Det er okay. Den er gået op på knap de 40 grader nu. Og vi har rundet 1 minut. Hvad siger den der? Over 40 nu. Nu begynder der at ske noget. 1 minut, 25. Snakker vi snart kogning her? Vi rammer snart de 2 minutter. Og så begynder der at ske noget, hva'? Tag den på. Jeg har rundet 2 minutter. Den rammer 70 lige om lidt. 2 minutter 18. Har vi klar med låg? Money? Er det ikke kog? Er vi enige om det er kog? Ja. Runde? Yes, den fik den på 52 på. Ja, på. Så trækker vi lige de 8 sekunder fra. Godt. Helt freaky fresh. Turbo, men den her gang med låg. Vi kan se, at der sker hurtigt noget. Det skulle som om det ikke rigtig hjælper særlig meget med det her, men okay, vi er også kun på... Vi runder et lille minut om lidt. Jeg vil egentlig gerne have det der en taske. Det var ude i aften, så jeg fik så meget pik, det kan dårligt gå. Nå, nu. Man kan ikke se en skid på det der. Det nytter ikke noget at røre ved glasset ovenpå, Killer. Det er ikke der, du er. 4 minutter? Nej, det er for nummer 2, det der. Den første, den kogede på 2 minutter 50. Jeg tror, der begynder at ske noget nu nede i. Hvorfor ikke bare starte på? Det er for at have mellemtiden hernede. Tror I, øl det koger hurtigere end vand? Nej. Øl det koger meget hurtigere. Hvad siger du, Flex? Hvis du nu tror I, øl det koger hurtigere end vand? Vi kan da finde ud af det. Ja.
Hvad er den ved at være der nu? Ja. Nu begynder der sgu at komme damp ud af det hele. Og de begynder at få tæt sig. Hvad er vi på her? 5. Sådan. Er det koldt? Nej, prøv at vente. Vi kan jo ikke se, om det koger. Det gør det ikke. Vi bliver nødt til Nu er den på 0, fordi du løfter låg. Så snart den er gennemsigtig hop. Ja. Nu begynder man at kunne se perlerne fortætte sig. Den koger nu. Ja. Stop. Der blev sluttiden. 5:35. Vi trækker 8 sekunder fra. Sluttid. To liter vand. Kogt. Og på under 6 minutter.